Og når du tog der ikke kommer mere, dum, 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 så bliver vi bare flere og flere. Så bliver vi bare flere og flere. Zoom. Vi plager dig, Egypten. Zoom, zoom, zoom. Vi plager dig, Egypten. Zoom, zoom, zoom. Vi æder alt de korn, vi dræber dine dyr. Vi smasker i dem, glasker i dem, bid og slid og smidt og skider. Smidt og skider. Alle her for pest og byld, og vi det hele i os fylder. Det hele i os fylder. Og hvis du tror, at du er rigtig sej, vi plager livet helt af dig. Vi plager livet helt af dig. Vi plager livet helt af dig. Dig, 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 dig. Plagerne hærger Egypten, Moses. De lægger hele landet øde. Men farao gør sig hård. Han vil ikke lade os rejse. Shh. Lyt. Jeg kan ikke høre noget. Nej, netop. Stilhed. Vi sender Egypten den værste plage. Miriam, du skal samle hele folket og sige til dem, at de skal gøre sig klar til at rejse. Men de skal gøre det i stilhed. Ingen må sige et ord. Forstået? Ja. Skynd dig. For anden gang løftede Moses sin stav og rakte den ud over Nilen og Egypten, og Gud var med ham. En stor tavshed bredte sig, og snart var der dødstille i hele Egypten. Ingen egyptere kunne hverken tale eller synge. Livet gik i stå. Og Moses gik til farao